Velkommen til video nummer 3 om syre og baser her i kemi på B-niveau. I den her video der skal vi kigge udelukkende på, hvordan man udregner pH i forskellige syre. Vi skal kigge på, hvordan man gør det i stærke syre, og vi skal kigge på, hvordan man gør det i ikke stærke syre. I videoen kigger vi på et eksempel, der baserer sig på en syre, men man kan sige, at det fuldstændig samme gælder sådan set for baser. Det er de næsten samme former, man bruger. Det er den samme måde, man finder ud af tingene på. Så man kan sige, at når vi skal udregne pH, så ved vi jo allerede, at pH det var noget, der handlede om at finde den aktuelle koncentration af oxonium, så det betyder, at vi på en eller anden måde altid skal frem og bruge den her formel på en eller anden måde. Så det er jo fint nok. Så kan man sige, hvor meget af syren, der bliver omdannet til oxonium, det afhænger jo af syrens styrke, da det jo var et udtryk for, hvor langt man kan sige, den her ligevægt mellem en syre, der reagerer med vand og bliver til den korresponderende base og til oxonium, hvor langt den er forskudt mod højre. En stærk syre vil være forskudt virkelig langt mod højre. En middelstærk syre vil være forskudt lidt i midten. En svag vil være forskudt forholdsvis langt mod venstre. Så, vi starter med en stærk syre. Og man kan sige, at en stærk syre er defineret som en syre, der har en pKs under 0. Og man kan sige, at for en stærk syre, der gælder det, som jeg lige sagde, at den her ligevægt er forskudt meget mod højre. Faktisk så kan man sige, at den er forskudt så meget mod højre, at vi egentlig antager, at alt det syre, vi har hældt ned i vores opløsning, det er, når ligevægten indstiller sig, alt sammen omdannet til oxonium. Det er selvfølgelig ikke helt rigtigt, men det er meget, meget tæt på at være rigtigt. Så man kan sige, at hvis vi tager den tilnærmelse til os, så kan man jo sige, at så kan vi bare udregne pH ud fra, hvad den formelle koncentration af syren egentlig var. Så man kan sige, det der stod på flasken herover, kan man sådan set bare tage og sige, hvis der var 0,1 mol af syren til at starte med, jamen så er der blevet dannet 0,1 mol af oxonium også. Så det vil sige, at vi har en lige meget nem formel her. Man kan bare bruge den formelle koncentration af syren til at regne ud, hvad pH så skal være. Så det er rimelig nemt. Man skal jo dog lige i det her med den her formel tænke sig om, for man skal ikke gøre det, hvis man har en meget lille koncentration af sin syre. Hvis den for eksempel er, når den kommer ned på at være under 10 i minus 5. molar, så skal man begynde at tage højde for, at vand jo reagerer med sig selv under vands autohydrolyse, så det betyder, at vand jo egentlig også danner nogle oxoniumioner. Men det kan man tage bort fra, hvis man altså ikke har en meget, meget lille koncentration af en syre, det vil man typisk vil man arbejde med større koncentrationer end 10 i minus 5. Så det skulle være fint nok. Og hvis man vil se, hvordan sådan en udregning kan lave, så linker jeg til et regneeksempel, jeg går igennem heroppe. Nå, så er det de ikke stærke syre. De er straks værre. Man kan sige, at de ikke stærke de har en pKs, der så ligger over 0. Og her er det jo sådan set det vigtige, at vi har rent faktisk med en rigtig ligevægt at gøre. Ikke bare med en reaktion, der er forskudt fuldstændig mod højre eller fuldstændig mod venstre. Så det betyder, at alt det syre, vi hælder ned i vores blanding, det bliver ikke alt sammen omdannet til base og til oxonumioner. Så vi kan ikke bruge det smarte trick for den stærke syre, men vi skal stadigvæk finde ud af, hvor meget der så er af den her oxonumion til stede. Så for at gøre det, så laver vi det trick, at vi opskriver ligevægtsudtrykket for den her syre. Og hvis vi lige kigger på sådan et skema her, så kan man sige, at for at opskrive det ligevægtsudtryk, der kommer vi frem til noget smart. Men hvis man nu kigger på sådan en reaktion her, så kan man sige, at vi vil gerne hen og finde ud af, hvordan det står til i ligevægt. Og det ved vi ikke rigtig endnu. Men vi kan starte med at skrive op, hvordan ser det ud, når vi starter reaktionen. Man kan sige, at i princippet før, at der overhovedet er nogle molekyler, der reagerer med hinanden, så kan man sige, så er koncentrationen, den aktuelle koncentration af syren her, det er bare den formelle. Der er ingen af dem, der har startet på at reagere endnu. Så den er bare koncentrationen af syren. Vandet kigger vi jo ikke på, det er jo ikke en del af ligevægtskonstanten, som vi måske vil huske. Base er der jo ikke blevet dannet noget af, for din korresponderende base, den kom jo kun fra syren, så hvis intet af det her har reageret, så er der 0 basemolekyler. Og så er det, vi laver en antagelse igen, at man kan sige, at vi ser bort fra det antal af oxonioner, der bliver dannet, når man kigger på,
på vands autohydrolyse, så det vil sige, at vi alt det oxonium, vi betragter, det kommer heroverfra, så der er tilsvarende heller ikke noget her. Det er en tilnærmelse, men den er også normalt god nok, igen hvis man ikke arbejder med meget lave koncentrationer af sin syre. Så kan man sige, at ved ligevægt, der må det jo så være sådan, at så har vi den aktuelle koncentration af vores syre her, vi har den aktuelle koncentration af basen her, og den aktuelle koncentration af oxonium her. Og KS, den har vi her, så det var jo, man kan sige, alle de tre, der indgik i vores KS. Det vi så gør, som er lidt smart, det er, at vi kigger på og siger, okay, basen her, der må det jo være sådan, at fordi at vi har en reaktion, der er skrevet op med et reaktionsforhold, der hedder et syremolekyl reagerer med et vandmolekyl og giver et basemolekyl og en oxoniumion, så må det være sådan, at det antal af molekyler af, eller ioner af oxonium, der er blevet dannet, det må være det fuldstændig samme antal af basemolekyler, der er blevet dannet. Så man kan sige, hvis vi bare vil bestemme, hvilket tal, hvilken molaritet er det, der er blevet dannet, så kan vi sige, at de her to størrelser, de må være ens. Så derfor der kan vi opskrive den ene som hinanden. Så for at gøre noget lidt smart, så siger vi, okay, så skriver vi koncentrationen af basen op på samme måde som koncentrationen af oxonium, fordi de er ens. Så går vi herind og kigger igen på vores syre. Så kan man sige, hvor meget af syren er reageret. Der må være, man kan sige, den syre, der var fra starten af, den formelle koncentration, det var det, vi havde fra starten af, og så må der være noget, der er reageret væk. Og den mængde, der er reageret med, det må være fuldstændig den mængde, der svarer til det, som er blevet lavet om til oxonium. Så det vil sige, at vi kan finde ud af, hvad den aktuelle koncentration af syren er, ved at tage den formelle koncentration af syren og trække den aktuelle koncentration af oxonioner fra. Så det betyder, at vi kan få en linje, der ser sådan her ud. Og den ligning, KS opskriver på den her måde, hvor vi så har den aktuelle koncentration af oxonium, anden, divideret med den formelle koncentration af syren, minus den aktuelle koncentration af oxonium, kan vi skrive op for sådan nogle reaktioner her. Og det er den aktuelle koncentration af oxonium, vi ikke kender. Man kan sige, KS vil vi jo kunne slå op i en tabel. Den formelle koncentration af syren kan man typisk læse uden på den syre, man har, eller så har man regnet ud, hvad den er. Så det betyder, at det, vi ikke kender, det er antallet af, eller den aktuelle koncentration af oxonioner. Så det vil sige, at vi kan opstille en ligning, hvor at det ukendte så bliver den her aktuelle koncentration af oxonioner. Og den her ligning, KS, lige med x i anden, divideret med CS minus x, den kan løses på en grafregner eller noget lignende. Jeg vil selv anbefale at bruge program, eller en webside, der hedder Wolfram Alpha, hvis ikke man har nogle grafregner, men brug det tool, du gerne vil, og find ud af, hvad x giver. Når man så har gjort det, så får man to svar, og man vil lægge mærke til, at det ene svar, det er meningsløst. Det kan enten være, at det er negativt, eller at det er en større koncentration, end den formelle koncentration, man startede med. Så det kan man tage bort fra, og så har man et svar tilbage. Så det betyder, at man får altså et svar, så man får antallet af, eller man får den aktuelle koncentration af oxonium, og så kan man altså bare bruge sin gode gamle pH-formel her, og indsætte det tal her, og så udregne pH. Igen, hvis man gerne vil se et eksempel, så vil der være et link herop til et, hvor jeg gennemgår et eksempel. Og slutteligt, så vil jeg også sige, at der findes også en, man kan sige, man kan i nogle formelsamlinger og bøger også finde den her formel for ikke stærke syre. Det er så dog kun en formel, der gælder for ikke stærke syre, der har en pKs mellem 4 og 10. Jeg vil ikke forklare, hvordan den hænger sammen. Hvis man vil, så kan man selv læse den op. Jeg vil egentlig bare sige, at den findes, og den er god nok. Men man kan sige, at den formel, vi havde før, den dækker jo sådan set det hele. Den har ikke sådan, man kan sige, der har det bare alt over 0, så det er alle de ikke stærke, mens de her, man kan sige, kun er de svage syre, om man vil, man kan bruge den her formel for. Så det vil jeg bare anbefale, at man gør, i stedet for at lære en ekstra formel. Og slutteligt, alt det, jeg lige har vist og fortalt og gjort, er det fuldstændig samme for baser. Der er selvfølgelig bare lidt andre ting, man kigger på, i stedet for at kigge på pH, kigger man på pOH. Når man kigger på ikke stærke baser,
så er ved ens ligevægtsbrygge opskrevet med hydroxid og med den formelle koncentration af basen og KB i stedet for. Og den formel hernede, hvis man vil bruge den, så ser den også ud med pOH og KB og log til CB i stedet for. Men altså nogenlunde de samme formler. Det er den fuldstændig samme måde, man kommer frem til det. Man kan gøre det på den samme måde, så jeg vil ikke gentage det, men bare vise, at formlerne her, de gælder altså for base, ligesom de tilsvarende jeg lige vist, de gælder for syre.